kunne spille på hjemmebane efter 1,5 år, 1 år og 8 måneder, uden rigtig LAN-turnering. Det er en af de største drømme, man kan have, både som træner, men også som spiller. Det er faktisk det bedste råd nogensinde, det her. Mm-hmm. Så det kommer til at eksplodere internettet. Opskriften til at blive nok sådan en af de bedste dealspillere i hele verden. Der er det, der kalder en reset timer per skud med dealen. Så det vil sige, hvis jeg bare står sådan her og spammer, så vil den jo sådan hoppe, og så er den totalt upræcis. Mm-hmm. Og så er det jo klart, at hvis du skyder langsommere, så er den jo mere præcis. Mm-hmm. Men her kommer det gyldne trick, det er, at hver gang du spiller med deagle, og du skal skyde flere ind, så skal du bare synge Another one bites the dust. Dun, dun, dun. På de er du klar? Dun, dun, dun. Another one bites the dust. Dun, dun, dun. Another one bites the dust. And another one, and another one, and another one bites the dust. Han er meget ligesom en anden træner. Min assistenttræner, kan man sige. Han fokuserer meget på spillerne, både individuelt, men også taktisk, når vi træner. Og hjælper mig til ligesom at være et ekstra sæt øjne på selve kampene. Og det er noget, vi har manglet, og noget, som vi helt sikkert skal bygge videre på. Han behøver ikke nogen introduktion til hvad han kan finde ud af. Så det har været rigtig fedt, og vi har virkelig rykket os meget, synes jeg, fra Pro League-gruppen, hvor vi var ud, efter kun at kunne spille sammen 5 dage med Philip til så nu her, og har haft et par uger til ligesom at kunne finde os selv og opdatere vores playbook, som i den grad har trængt til det. Hvad laver du, mand? Fedt. Ej, hvor I... Hvad er nye her? Ja. Jeg skal bare til høj. Jeg var pinky knuckles. Ja, det vil jeg faktisk. Let's go, boys. Kom så. Giv mig en nøgle der. Giv mig en nøgle der. Ja, lad os have en sjov, god kommunikation. Husk at tage initiativ. Get after it. And speaking of play, we're going to get into it right here. Astralis versus EG. A best of 3 coming up here at the Blast Premier Fall season. We're kicking it off right now on Dust 2. This could be it if Maze can stay alive for a couple more seconds. Sark, there you go. Hits the shot that he needed to. And now it's on Magus. Ooh, 1 at a time. That is not how that's meant to go. And Daps will go down. Oh no, a 1 versus 3 for Magus. Walking up behind Dupree, who's occupied in a different fight. So Daps getting another kill. Lucky with a double spray down. Yeah, he knows. I was going to say, he definitely knows where he is. He's got the Molotov as well. 10-second defuse. Lucky going to throw down that grenade right in front, but it's not going to squirt quite yet. It might, but not in time. 1 second left. And Lucky walks in with the kit. He would have lost the round already, but he gets a triple kill. Spellin is on his own. 1 versus 3 with the bomb not in his control. And he's going to get shot down 16-10 at the end of it as Astralis bring down. Yes. Fedt. Gæld at spørge dig. Danny, et par ord kampen. Fed kamp. Selvfølgelig gik alt, som det skulle. Vinder 2-0. Var lidt svært på os 2, men på Nuke, der spillede vi præcis som vi gerne ville, hvilket også var vores map-pick. Pludselig, da vi sidder på kontoret, vi sidder bare en normal træningsdag, der kommer der 3 fans ind på vores kontor. De er kæmpe Astralis fans, og de vil gerne have nogle trøjer med nogle autografer på. Det skaffer vi selvfølgelig til dem. Og især den ene gør et godt indtryk, fordi han har fået en stor Astralis tatovering på armen, som er mega fed. Så det gjorde selvfølgelig os alle sammen lidt stolte. Det er jo vildt at tænke på, at du kan have så store fans, at de får lavet tatoveringer med det, som vi kalder vores logo på. På hvilke baner kommer til at blive, og hvordan forbereder vi bedst muligt de baner? Altså forskellen på Glaive og Magus som in-game leader, der er selvfølgelig nogle ting, hvor de vil kalde lidt anderledes, og Emil er jo meget mere eksplosiv, hvor Lukas er mere tempereret og gør tingene lidt mere struktureret. Der er Emil måske lidt mere flamboyansk, og tingene bliver kaldt måske lidt hurtigt, men det er bestemt ikke en ulempe. Men det er jo også derfor, de supplementerer hinanden så godt. Det er jo, at når Lukas kommer tilbage, så træder Emil jo tilbage i sin højre hånd rolle, hvad man kan kalde, som er Lukas' wingman, og kommer med nogle forslag, som Lukas måske ikke vil se, og som gør som hold mere uforudsigelige i forhold til vores modstandere. Så
De har hver deres stil, men grundlæggende er det filosofien den samme. Rollen som indgame-leader for Magisk har været rigtig god, vil jeg sige. Den er langt bedre den her gang, end den var første gang, fordi nu har han ligesom prøvet det lidt. Men jeg synes faktisk, at han gør det exceptionelt godt. Men den her gang føler jeg virkelig, at han har taget en masse af de her lederegenskaber til sig og agerer som en leder, så jeg er ret fortrøstningsfuld med Emil som in-game leader. I think they're in a lot of trouble in this one, Astralis, to be honest. Yeah, I was looking forward to this veto, if only to see if Astralis would go for the nuke pick, and they did for the second map. So, I'm wondering if they're really feeling like Magisk, he's going to be able to bring that same level of star performance that we saw yesterday, because I think it's going to be necessary against the Frenchman. Side, that is. Sip, hearing them, flashed in for the spray. He's going to get two of them and a third coming through the smoke. That is absolutely perfect. Everything you dream of when you throw that pop flash. dupreeh will get one kill there and still ends up with 2 versus 1 that they should be able to win. Sees the legs and takes him down. But let's just see what he could do. He's got all the health, he's got the AK, he's slowly walking back and he gets just around the corner, back for the headshot. Oh, he saw that and he wants more, nearly getting Bubsky and he's gonna clutch it anyway. Triple kill and he just looks completely unfazed. Kom her. Hold os. Der rammer ikke en fucking skid. Fucking sødt, boy. Hør, hvordan kan du få 30 runder? Jeg rammer ikke en skid. Shit happens. Det er så små runder, det er nogle heldige. Hvad så? Gør det oveni. Får jeg retten? Jeg er sindssygt, der ligger på mig der. Fuck, det er godt spillet. Skid, så det er nice at komme tilbage. Jeg har 10 assists, så ved også, at man ikke rammer en skid. Og så lige ved næsten, ikke? Jo, men det er det. Det er det der, det er det, man har internet, så der er folk. Hvis jeg havde været 2% med iskold i sidste runde også, jeg ser ham af, hvis Gæld begynder at skyde lidt for tidligt på ham, så har jeg fået det kill. Så begynder de at rotere, så har jeg gratis PC. Altså, men det var nice det der med, at vi ikke var bange. Ja. Altså, det føles nice, synes jeg. Ja, vi lavede planer. Der var jo planer. Altså. Og folk snakker godt sammen, og vi fangede dem nogle gange og så videre. Og der blev stacket rigtigt, og det var nice. Vi var lige skræmme 5% bedre. Altså, det er sådan, det er nogle gange. We can't win them all. So we'll be buying just too. Right now, if you're looking at both of these teams, you feel that the pressure is on Astralis and that Vitality are the ones who are kind of having a good time. And, rightfully so, the Fall Finals played here in front of a home audience in Denmark. There's a lot of pressure on Astralis right now. Yeah, not bad. Molotov, no! It hits that metal beam at the center of the bomb site and doesn't go up. dupreeh is still just spraying them down. And that is indeed a nice quad kill for him to take at least 2 of them with him. A little bit of a jump for information, and he's waiting. He knows Side was back there somewhere. Oh, a little bit of a patience battle, and it just crushes him. Position once again, and they're waiting for him out there. He's going to try and go for it. Nice headshot on Misuta, but the revenge is there and getting caught as well as dupreeh, and it's 16-14. What a comeback for Vitality. Sådan 10 runden, altså det er jo bare alfa og omega, det er det vi står over. De laver en center shot 10 gange mig, og så er det 3 center. Den runde, 14 runden, hvor de gør ramme. Det er den eneste, hvor de gør. Ja, det er andre, det er bare fordi vi vil. Det er sgu, hvad det er, dog. Det var bare Nogle få ting, vi kan snakke om på den CT-side der, og så kan vi fikse til i morgen. Altså, så er vi endnu mere klar. Det var i dag, at vi spillede pisse godt på T, altså. Husk, hvad sejren i går gav. Det gav os mulighed for, at vi har to chancer, ikke? Brandvind den ene dag, og så har vi en god chance i morgen. Noget vi ikke. Præcis. Ja. Og hvis det kan være, og hvis vi skulle tabe, så ryger vi showdown. Det er rigtig svært som IGL at tabe en kamp på den måde. Altså når man er meget foran, og man ender med at tabe alligevel, det kan være rigtig svært, fordi man vil altid se det som sin egen fejl. At man vil altid tage ligesom tabet på en skulder og sige, det her det var min skyld. Det er fordi jeg var ikke god nok til at adapt. Jeg kunne ikke gå ud og bare vinde en runde for os. Jeg kunne ikke gå ud og lave 2 first kills, der ville gøre, at vi vandt runden. Dog vil jeg så sige, at jeg synes personligt, at vores IGL, som var magisk i den her kamp, gjorde det rigtig godt. Jeg synes, vi kom op med nogle gode løsninger. Jeg følte mere, at det var på den individuelle basis, at vi kunne have gjort lidt anderledes. Så jeg synes ikke, at det var magisk skyld, men som IGL, og også som spiller, men især som IGL, vil du bare sidde og tænke, hvorfor gør jeg ikke det her, hvorfor gør jeg ikke det her, og hvorfor gør jeg ikke det her, så havde vi vundet. Og det er det, der kan være rigtig svært bagefter, man taber på den måde. Bedste, Hvor er hos? Altså, vi kan godt så svært er det heller ikke med map, uanset om man er on-call. Nej, selvfølgelig ikke.
Det er vores fordel. Det er vores fordel. Altså, det er et random map. God stemning. Den har været rigtig god hidtil, så det er jo ikke så meget fodbold. Lad os hjælpe hinanden. Og fokusere. Altså, hun ikke kære. Er du klar på det? 3, 2, 1. Man kan ikke bare! Right now, looks like Liquid are favorites. That's hard to... It's hard to go against. Yeah, hard to go against, isn't it? You've had a lot of that, the recent mix-ups in terms of the roster for Astralis. Anybody going into it is going to think that there's a tremendous amount of pressure on those Danish players. Yeah. I think it's a safe bet to say that they're the favorites. A skirmish here. Nice shot from Fallen. Whoop. He kind of a little bit quick on the next one. Magus not even going to face him, just shoots him through the box. That's a good idea. And he's very aggressive, catching one. Could have caught the other one. A minute left on the clock. No smoke, though. Can he find a smoke somewhere? Oh, they double up on him. This is so dirty. Even if he gets one of them, it's going to be tricky to continue. And Grim will take him down 16-9 in favor of team. Det er fucking næsten 10 runder på det der map der, som det er svært. Det er meget mere end de andre runder. Alle de andre hold har fået dem selv. Og vi har ikke spillet selv. Så der er lige til at prøve på den map. Vi kommer udenfor, og vi snakker om det. Og det første, der går igennem folks hjerner, det er bare, glem den kamp der. Glem det map der, fordi vi vidste godt, det ville blive svært. Der er ikke nogen grund til, at vi sidder og snakker, om så skulle vi have gjort det her, og så skulle vi have gjort det her. Så vi vælger at sige, glem Vertigo, nu fokuserer vi kun på Nuke, og så tager vi den bare derfra. Well, let's see what they could do. We're on Nuke, and they're going to be starting on the CT side. Astralis on the T side. This is their map pick. Yeah, you have to. You have to. He's going to find... Oh, no! I was waiting for that. I hear everybody just shouting no in the green room right now. Under Emil. Andreas, ja. Jeg kommer ud. Og den er Heinz. Det er Heinz. Det er Heinz. Sidste for. Andreas skal først. Andreas skal først. Sådan! Sygt, boys! Ja, ikke du siger til sidst. Det er noget. Det er Andreas først. Andreas skal gå først. Det er sjovt. Vi bare fokusere på T2 med det samme. Ja, jeg tænker ikke, der er så meget snak. Er I klar til det? Ja, det er faktisk. Det med at være aggressiv, det er noget, vi snakkede om en del. Det er fordi, at vi har haft lidt en følelse af, at nogle af de kampe, vi har tabt førhen i tiden, der er det simpelthen fordi, vi har pakket os for meget sammen. Det der med, at man begynder at spille for ikke at tabe, i stedet for bare at give den en over nakken og spille for at vinde, og hele tiden prøve at tage kampen i sin egen hånd. Det der med at starte ud med ikke at være bange, starte ud med at være aggressiv, tage kampen i egen hånd, søge duellerne osv. Det er noget, som vi har fokuseret meget på, så det er også derfor, at jeg bruger meget energi på at fortælle drengene, at det kan godt være, at vi lige har tabt Vertigo, men vi skal stadig ind på Nuke, og vi skal stadig være aggressive, fordi ellers så kommer vi heller ikke til at vinde Nuke. This one is for all the marbles. If you win here, you go play in the Royal Arena. If not, you have to go play in the Showdown instead, and only 2 teams make it out of there. It is a nightmare. Naf goes down next, and Fallen gonna be picking up one of them. Goes back for more. A second flick, and almost hits the third one. It's down to Elise. 1-on-1, and he headshots Bobski. Så vi ender med at komme bagud 10-5 mod Liquid, og nu skal vi overspille T-siden. Og vi ved godt, her der skal vi simpelthen have en god start for at vinde kampen, fordi når du er bagud 10-5, hvis de vinder de 2 eller 3 første runder, så er du bagud 13-5, og så ser det næsten umuligt ud at komme tilbage fra. Side either, and they're sandwiched in. There's nowhere they can really stand. If they get rid of Fallen, it's different, but they just can't right now. He's so hard to find, and he does even more damage to Pre. Low on health, and now it's a 2-on-2. He catches Stewie back for more. That is an aggressive play from Men så Dupree. begynder vi at kunne mærke, at nu begynder der at komme lidt mere flow i vores spil. Friendly flashbang on the player, slowing them down, and no scope does not connect. Naf's kind of showing up, but yeah, he should not have been. No reason to do that. Jeg kan godt mærke, at Teamspeak det bliver sindssygt intenst. Folk de er totalt op på tæerne. De er bare kommunikationen, der kører bare super godt. Der bliver givet hurtig information. Der bliver taget nogle rigtig gode beslutninger. It's going to be a bomb plan anyway. 1 versus 2, and Grim, everything on his shoulders, but Fallen very nearly winning the map right here, or at least getting it into overtime. Grim sneaking through. Can he get the first one? For Gun Barrel showing, and he gets tagged in the face. Og efter vi havde vundet helt tæt, så gik alle helt amok. Altså det var fuldstændig hjernedødt. Det er næsten ligesom når man vinder en mega vigtig kamp til en major. Hvor er det godt. Hvor er det vigtigt, altså. Det er sådan en Det er til den.
Ja, det gjorde vi. Philip, Royal Arena, var det første? Det føles fucking godt. Det bedste sejr, jeg har haft indtil videre i hvert fald. Det må jeg alene. Det er fint. Fuck, hvor er du god, Philip. Fuck, det er god, der stod der her. Jamen, du er også heldig, men du er også god. Kom igen! Au, for helvede! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Vores mål, det var at kvalificere os til Blast Premier Finals i Royal Arena. Og det gjorde vi ved at slå Liquid. Men efter vi har slået Liquid, og adrenalinen den har været helt oppe at ringe, og vi er så glade og så videre, så har vi en teams pause til at få noget mad, og så skal vi ind og spille en bedst ud af 3 mod Vitality. Okay. Vi svarer det, der er ikke nogen tvivl om. Jeg er sindssygt stolt over, hvor godt folk de gjorde det. Altså, sindssygt stolt over, at vi tager den ud i 3 maps mod Vitality, selvom vi lige har spillet i 5 timer. Sindssygt stolt af, at folk holdt gejsten oppe. Jeg sad selvfølgelig også sammen med Danny og prøvede at holde folk oppe, og hver gang vi vandt en runde, så er det bare, kom så drengen, sindssygt spillet, og når vi tabte nogle runder i streg, så er det bare, kom igen drengen, og så videre, ikke? Altså, de få ting, jeg nu måtte sige, som kunne hjælpe holdet, det prøvede jeg selvfølgelig. Men altså, når alt kommer til alt, så er jeg bare sindssygt stolt af, hvor pissegodt vi gjorde det til hele gruppespillet igennem.